Hvordan skal I så gribe den her kamp an? I taber sidste gang, I er herovre. Hvad skal I gøre anderledes i aften? Jamen altså, vi spiller jo egentlig taget en rigtig, rigtig god første halvleg sidst, indtil at vi begynder at lave et par fejl ind i feltet og komme bagud. Men jeg tror, hvis vi kan holde de fejl ude, som det ser ud til, at vi er blevet bedre til i de seneste par kampe, så tror jeg godt, at vi kan levere et godt resultat. Vi spillede rigtig fint de første 30 minutter sidst, og vi er blevet mere stabile. Så hvis vi kan spille sådan i mere end 45 minutter, så tror jeg på, at vi kan komme med levere et godt resultat i dag. Man fornemmer også, der er godt humør i truppen. Blandt andet har du et eller andet kørende med Rasmus Falk her nede under kameraet i øjeblikket. Hvordan er stemningen i FCK-truppen? Jeg synes, den er rigtig, rigtig fin. Nu skal vi måske lige have Rasmus på banen. Han kommer her med en flot plakat. Skal jeg fortælle, hvad det handler om? Nå, er den kåret nu? Ja. Tusind tak skal du have, Rasmus. Dem, der ikke kan se plakaten her, du er blevet kåret som månedens spiller i Superligaen. Det er du vel ikke helt uenig i? Nej, det er jeg ikke uenig i. Det er jeg tænker. Du vil ikke tage det ved igen. Vi står lige og laver tv. hvad var det, vi kom fra? Den er ikke overrasket over, så lad os snakke om noget andet. Hvad hedder det? Lad os lige snakke om den alligevel. Du har gjort det godt. Vi er ikke til værd, at du har gjort så godt. Det ved jeg ikke. Altså, jeg synes, at holdet har løftet sig, og så er jeg kommet ind på et godt tidspunkt, hvor at holdet er blevet mere sammenspillet, og så har jeg måske hjulpet til med nogle ting også i form af mit spil, og nogle spillere omkring mig, der er blevet bedre også. Men det er jo... Altså, det er jo altid priser, som går lige så meget til hold som til individuelle spillere i det her. Men jeg er rigtig glad for den. Det er super. Men jeg skal også spille fodbold lidt af, ikke? For at alt det her det kan fejres. Jo, men når man bliver kåret som månedsspiller, så er det vel trods alt også i orden at tale lidt om sig selv. Jeg ved godt, der har været meget fokus på dig efter din hjemkomst. Hvis du sådan selv kigger tilbage på den her periode, efter du kom hjem fra FCK, hvad er du så mest glad for? Alle de kampe, jeg har spillet, alle de minutter, som jeg er blevet givet indtil videre af Ståle, er det, der gør forskellen for mig. Altså, når jeg kommer i form, som jeg er ved at komme nu, så nyder jeg at spille fodbold, og så gør jeg tit nogle ting, som altså, ingen fodboldspiller, hvad hedder det, der tænker jeg ikke på, at ingen fodboldspiller kan gøre det, jeg gør, men ingen fodboldspiller vil gøre, hvis de ikke har selvtilliden. Og det giver bare en fed følelse, og en følelse af, at man kan komme med det uventede og gøre en forskel på et hold som FCK. Så det har været spilleminutterne, der er meget, meget vigtige.